Det her er en PowerPoint om det moderne gennembrud, som er en vigtig periode i dansk litteratur, som kommer efter romantikken. Her ser du et billede af Georg Brandes som gammel mand. Da han var ung, der havde han virkelig star quality og var en kendt mand der i København, der elskede litteratur og som altid havde rigtig mange tilhørere til sine foredrag. Brandes startede det moderne gennembrud ved at stille spørgsmålstegn ved romantikken, som han syntes var alt for gammeldags. Og noget af det vigtigste, han sagde, og det skal man kunne huske, det er, at litteraturen skal sætte problemer under debat. Vi kommer tilbage til, hvad det er for nogle problemer. Den skal sætte spørgsmålstegn ved de gamle værdier, det vil sige, det man troede var rigtigt og forkert, der skulle man indimellem spørge sig selv om, er det nu rigtigt, at det er Gud, der bestemmer over verden, og at kongen skal have så meget magt, osv. Og så vil Brandes frem for alt have, at virkeligheden skal være til stede i litteraturen, man skal kunne genkende virkeligheden, den skal være realistisk. Hvad er det så for nogle problemer, den moderne gennembrudslitteratur sætter under debat? Ja, det er samfundsmæssige problemer. Og de er nemme at huske, fordi de knytter sig til 3 K'er, nemlig køn, klasse og kirke. På billedet til højre ser du en ser du På billedet til højre ser du nogle mænd, der er i gang med at grave et barnelig op. Det var nemlig sådan, at mange piger, tjenestepiger, hvis de blev gravide uden for ægteskabet, så var de dømt til offentlig skam og en elendig tilværelse. For uden ægtemand, så havde kvinderne ikke en chance. Mange unge piger valgte derfor at tage livet af deres nyfødte børn, og det er det billedet viser. Ligesom man satte problemer under debat i forhold til klasse og til køn, så satte man også problemer til debat under religion, fordi man på det her tidspunkt mente, at præsterne faktisk undertrykte folkene, og især de lavere klasser. Det kunne være arbejdere eller kvinder, som måske gerne ville ud af deres ægteskab på grund af utroskab eller noget. Så sagde præsterne, lad ham nu bare løbe linen ud, fordi at det har han nok ikke ment osv. Man mente også, at arbejderne, hvis de ikke havde gode forhold, jamen, så kunne de jo bare vente til de døde, fordi så ville de komme i himlen, og så ville det blive rigtig godt. Men man sagde, hvad skal vi bruge det til? Det er nu her, vi skal have arbejde, det er nu, vi skal have noget at leve for. Så de synes lidt, at religion var opium for folket, som Marx også snakkede om. Stedlighedsdebatten var en stor debat, der gik omkring, at folk skulle være lige rene, inden de gik ind i ægteskabet. Både mænd og kvinder måtte ikke have forhold uden for ægteskabet, men det var selvfølgelig sådan, så at mænd havde rigtig mange forhold, og også fik lidt afpudset deres status ved at have det, og kvinderne blev tabere ved for eksempel at skulle begrave deres små børn, eller på anden måde var undertrykt. Og især de kvindelige forfattere kom meget på banen på det her tidspunkt, for de skrev om hverdagen, og det var mest mænd, der sad på litteraturdebatterne, og især Brandes, som vi snakkede om før, han sagde, at kvindespørgsmålet, det ville han selv arbejde med, det skulle uforstående kvinder ikke blande sig i, og derfor så var der mange kvinder, der begyndte at skrive. Hvad er det så for en virkelighed, der gemmer sig bag det moderne gennembrud? Altså hvad vil det sige, at samfundet er moderne, og hvad var det overhovedet, der skete for forandringer på det her tidspunkt? Det vigtigste er overhovedet, at Danmark bliver industrialiseret. Det kan man se et billede af hernede, som er fra Burmeister og Wain, som er en af de første store fabrikker i Danmark, som lavede skibsmotorer. Og det betød, at der var rigtig mange, som flyttede fra landet til byen for at få arbejde på de nye fabrikker. Og det vil sige, at klasseforholdene og erhvervsforholdene ændrede sig. Man fik en arbejderklasse i byen, og København bliver til en storby. Og det er noget af det, der fylder i litteraturen på det her tidspunkt. I romantikken havde man den opfattelse, at det var Gud, der havde skabt mennesket.
Den opfattelse gør det moderne gennembrud op med, og bannerføreren inden for det nye synspunkt på mennesket er Darwin. Darwin siger, at mennesket er ikke skabt af Gud, men mennesket er et stykke natur, der er styret af arv og miljø. Og mennesket, ligesom dyrene, er styret af drifterne. Det vil sige, at den lille blomst, der vokser ude på marken, og der får sol og der får regn, trives meget bedre end den lille blomst, der står under en busk og aldrig får sol og aldrig får regn. Og på samme måde med mennesket betyder det miljø, man vokser op i, og den arv, man har med sig fra sine forældre, det bliver bestemmende for, hvordan ens livsbane kommer til at udfolde sig.